Hej alle sammen, velkommen til min video den 2. december. Hvis der er noget lys sådan herude i siden, som jeg ønsker, det er fordi min panserglas er sådan lidt mærkeligt. I dag der skal vi i Danish Agro, ikke reklame, men ja, der skal køre vi lidt. Nu vi har lige købt lidt mad, eller min mor har. Så nu er vi bare på vej over i Danish Agro. Nu er vi kommet herud og et her. Så lige nu venter jeg bare lidt. Jeg havde fundet den første ting, så yes. Nu er vi kommet ud i bilen, og jeg har købt 4 ting. Det første jeg købte, det var de her sokker, fordi jeg mangler nogle sokker til mine nye ridestøvler, og så tænkte jeg, at de var ret pæne, og de kostede 29 kroner, tror jeg. Så yes. Og den anden ting, jeg købte, kan lige starte med det her. En creme, fordi Stjernes foldcreme, den er ved at gå lidt i stykker og strammer sådan lidt på en eller anden måde. Så jeg har købt en ny flot creme i størrelse kop, og den kostede 59 kroner. Så jeg købte den her svamp. Jeg tænker nok, ej hvor kedeligt, men nej, fordi jeg skal bruge den til noget bestemt. Fordi jeg har købt denne her, fordi at jeg så sådan en video på TikTok, hvor at den her den kunne fjerne pletter på hvide heste uden noget vand, bare en svamp og den her. Så sprayter man det bare på. Og så skal man bare blive ved, og så bliver hesten hvid på de pletter, der aldrig kommer væk. Så det er mega fedt, så jeg har købt denne og denne. Det er jeg mega glad for, at jeg skal også prøve den, når jeg kommer hjem. De her sokker ved jeg ikke, om jeg prøver, men måske gør. Og så skal vi seriøst prøve den her, og ja, jeg lige pakke den her op. Den dufter godt. Så har jeg svamp, sprayer man bare der på, og så, ja, nu har jeg da også forklaret meget om det, men det er fordi jeg er glad for det. Så ja, det er et godt sted, hvis man kan købe i Danish Agro. Ja, de har et største udvalg af hesteting, men det er fordi, det er jo en foderbutik, og ikke en hesteshoppingbutik. Men der er altså mange ting, som man godt kan bruge. Så nu skal vi bare hjem og prøve det. Nu er jeg indenfor. Undskyld. Jeg ved ikke, mit panserglas er lidt mærkeligt, det kan I godt se her. Men ja, jeg ved ikke, om I kan se det, eller det kun er mig. Men jeg skal prøve min ridestøvler. Nu har jeg bare lige besluttet, at jeg vil gøre. Så det gør jeg. Jeg har set, at min mor har lukket hestene indenfor, så det skal jeg ikke tænke på at gøre. Her er de. Nå, her er de. Så nu skal jeg bare prøve dem. Jeg har nogle ret store glidebukser på lige nu, fordi der er sådan for indeni, og de er lidt for lange. Så det bliver sådan ret løs heroppe i mit liv. Og sådan noget, så jeg håber det går, og jeg håber, at man kan få de her på. Eller også så må jeg tage mine andre på. Jeg prøver lige et eller andet. De passer egentlig fint, men nu har jeg også et lidt par større på. Og en sok indenunder, men det er egentlig dejligt varme. Sådan noget. Ja, så de fungerer. Jeg vil sige 8 ud af 10, fordi de er lidt stramme. Men ellers er det fint. Nu har jeg prøvet det, og de er fine. Så nu er jeg på vej ud til hestene og prøve resten. Nu er jeg kommet ud hos Stjerne. I får lige min mor i baggrunden her. Hej, så vink, mor. Kan ikke høre dig. Nå, og jeg skal prøve den nye creme nu på Stjerne. Ethereum. Jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den, fordi at min mor har en af dem, og jeg synes, den er mega god, hver gang jeg putter creme på Simi. Okay.
skal jeg lige gøre det ordentligt her. Sådan her. Og det her blev hendes nye folkerime. Jeg håber, den passer, ellers så justerer jeg den lige lidt. Jeg tror egentlig, den passer ret godt. Jeg tror bare lige, den skal spændes et hul op. Her. Oh my god. Okay, jeg vil sige, at den passer godt nu. Fordi den er heller ikke, og den kan heller ikke komme for langt ned. Jeg synes, den er fint, men den skal bare lige hænge til, fordi den har hænget lidt specielt, så den skal bare lige sådan naturligt ryge ned. Ja, den er jeg mega glad for. Det er en ny, god folkerime, fordi hendes gamle, det kan jeg lige vise hurtigt. Den bliver lige her, så du sjov. Det er sjov. Det er denne her, og den er flot. Au. Det synes jeg, men den begyndte at gnave hende sådan lidt derude. Så nu gør den en ny folkerime. Så nu skal jeg bare ud og prøve de sidste 2 ting. Ja, kom her. Skal vi lige vise et trick her. Et meget sejt trick, som jeg selv har lært. Ja, men i det mindste er det et trick, og i det mindste har hun lært noget. Nu skal vi bare ud hos stjælgangen. Den er mega flot. I kan lige se det full phrase. Jeg skal bare lige sidde lidt længere heroppe. Sådan der. Nu er den pæn. Så ja, nu trækker jeg hende lige ud på stjælgangen. Så hun kan komme med. Ja. Nu skal jeg få fjernet pletter på stjerne. Altså pause. Nej, bare for den hele tiden. Jeg klipper det bare. Vi skal bruge en svamp. Og vi skal bruge stenmaster. Og hun har lige været ude på folden. Og det har regnet, så jeg prøver lige at finde et sted, hvor hun ikke er så våd. Hun er faktisk ikke våd. Slet ikke. Og så skulle man bare spraye direkte på huden. Og så skulle man køre med sådan en her. Og så vende den om og køre med den tørre. Så hvis jeg tror, der er mange spænde her på gulvet, det ved jeg ikke lige, hvor der gør. Jeg ved ikke sådan, hvor mange. Jeg tror, jeg starter her. Jeg skal lige have den på orden. Sådan. Nu virker den. Ej. Skal den lige rystes, eller hvad? Den er bare sådan lidt. Sådan der. På videoen ser det lidt for godt ud til at være sandt. Men jeg håber, der er allerede lidt mørke her. Jeg håber, det virker. Jeg tror bare, man skal blive ved. Jeg ved det ikke lige. Jeg har lige prøvet det her. Det rører da væk. Der hvor jeg har kørt hen. Måske skulle der lidt mere på. Mere? Ja. Tror du det? Lidt måske. Altså det er kun her, men det har hjulpet lidt. Nu døbte hun. Jeg tror ikke, der skal være mere her. Ellers så er det bare en fail, men jeg tror, at det virker. Fordi der er der kommet noget ud af. Jeg tror, jeg finder den. Falling. Så. Se, den virkede. Der hvor jeg har. Man kan godt se, hvor jeg har taget det, og nu er hun lidt våd, så nu kan man jo ikke rigtig se det. Men vi venter lige til hun har tørret. Imens hun tørrer, vil jeg lige prøve noget sjovt. Min mor ved det. Først så striler jeg hende. Sådan, og så tager jeg en skammel, så jeg kan nå. Den står der, så jeg lige kan nå op på hendes ryg.
opdaget det for lang tid. Ja, det var dejligt, så har du lidt ekstra nu. Okay, nu ser jeg lige om det der ting er tørret. Jeg giver lige en update lidt senere, eller ikke senere, men jeg skal bare... Det har faktisk hjulpet ret meget. Det er her, jeg sprøjtede, og det er det ikke helt tørt endnu. Men så må jeg lige det ud, men det har hjulpet. Her, jeg ved ikke lige hvorfor det der kommer med, jeg har nok ikke skrubbet der. Men ja, ellers synes jeg rent, jeg er tilfreds, og det her, man kan jo sige, at det ser sådan her ud indeni, men det er fordi, det er vådt udenpå. Så ja, I kan lige se en opdatering på hendes ben fra i går. Det står mega pæne, og der er ikke rigtig meget på, så det er mega dejligt. Yes. Ikke også? Ja. Og man kan virkelig se en forskel. Kan I se forskellen på det der? Så yes. It's good. Og min telefon har sagt nu, at jeg ikke har mere lærplads, så nu har jeg lige slettet nogle videoer, for jeg lige kunne filme den her video færdig, så jeg skynder mig lidt, så jeg bruger alt min lærplads igen. Så tusind tak, fordi I gad at se med på 2. december. Glædelig december! Ikke også? Så vi ses den 3. december. Vi ses!